Jeg vil fortælle om aktuelle opgaver i vinterveden uge 17. For det første, så er veden ved at have det første knæ i mange sorter, og det vil sige, at vi skal være færdige med at gøde det. Det skal man helst være i stadie 30, og altså inden det får det første knæ. Desuden så skal vi have bekæmpet restukrudt, restukrudt, hvis der måtte være det, og man ikke har fået det bekæmpet. Og på nuværende tidspunkt vil jeg gerne anbefale 165-220 gram Broadway per hektar plus additiv. Vi skal også have det vækstreguleret, hvis det ikke allerede er gjort. Og husk, at der skal være 7 dage fra Broadway-sprøjtningen og indtil man anvender Modus. Doseringen af Modus, det vil typisk være 0,4 liter per hektar. Så 3 arbejdsopgaver, færdiggødskning, bekæmpelse af det sidste græsukrudt og vækstregulering af veden. Det er alt sammen i den kommende uge. Tak.